Hvad er det der? Nå okay, det er bare hans brystvorter. Fint nok. Jeg troede bare, der kun var én. Hej alle sammen og velkommen til Hypixel-serveren, hvor vi skal spille noget Build Battle, for det har vi ikke spillet i 100 år, så lad os bare hoppe ind med det samme. Der er selvfølgelig en grund til, at vi ikke har spillet Build Battle særlig meget, og det er fordi, jeg må erkende, at jeg bare er skrald til at bygge alt, hvad der ikke har med bygninger at gøre. Denne gang skal vi bygge en tandbørste. Det skal nok blive godt. Hvordan skal vi gøre det bedst muligt? Jeg tror faktisk, vi laver en person, som så kan holde en tandbørste. Det kan være rød. Eller lyserød. Den er god, ja. Han skal have nogle sko på. Han skal stå lige her. Og han kan måske... Ja, han har også nogle der ben. Det er nogle gode ben. Der. Eller... Ja, sådan der. Han hedder... Hvad skal han hedde? Han hedder Bob. Bob er vores... Ej, hans ben, de skal lige tættere sammen. Bob har nogle meget smalle ben, og derfor så skal han stå sådan her. Han har selvfølgelig en krop. Ja, ved du hvad? Han har nogle bukser på. Sådan der. Det er hans bukser. Han skal have en bluse, og den kan så være orange måske. Ja, det kan den godt. Orange bluse kommer her. Vi skal lige være sikre på, at han ikke bliver sådan en flad en, for flade personer, de er generelt lidt kedelige. Det der, det er måske også lige voldsomt nok. Han er jo ikke så tyk igen. Okay, vi gør sådan her. Der. Og så skal vi bare lige have hans krop i en tilpas højde. Og jeg ved godt, vi bruger rigtig meget tid på at bygge selve personen lige nu. Men min erfaring siger mig, at det kan folk godt lide. De er ligeglade med selve temaet, så længe der er en flot person. Sådan der. Ja, og så skal han have en arm udstrakt. Den kan så gå... Herhen. Ja. Og hånd. Der. Nej. Eller måske skal vi prøve at tage den ud til siden. Sådan her. Nu, det bliver en meget slangeagtig arm. Ej, det er ikke så godt. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at bygge en arm? Det må jeg lige... Det kan også bare være, at vi skal gøre sådan her. Ja, det er måske bedre. Det gør vi, ja. Og så der. Nu skal vi lige huske også at nå selve... Ja, tandbørsten. Hvor stort skal hans hoved være? Det er spørgsmålet over alle spørgsmål. Vi er nødt til at lave hans hoved stort. Folk elsker store hoveder. Det må I indrømme. I elsker store hoveder. På figurer i hvert fald. Det er måske også lige lovligt voldsomt. Sådan, ja. Gør sådan her. Og vi skal lige... Det er fordi, grunden til, at man er nødt til at lave store hoveder i det her bødballe, det er fordi, ellers kan man ikke få... ellers kan man ikke få sat ansigtet på. Altså, ellers er der simpelthen ikke plads til ansigtet. Og der skal være plads til ansigtet. Det ved vi jo alle. Okay. Mund. Det kan være, at han skal have nogle tænder. Ja, vi laver lige nogle tænder på ham. Det var da en god idé. Tak for den idé. Sådan her. Og han skal også have nogle øjne. Der. Og håret til sidst, det skal vi også... Okay, vi skal lige nå det her. Gør sådan her. Dut. Og her og her. Vi laver lige tandbørsten med det samme. Sådan der. Der. Lyserød. Og her. Og sådan der. Eller måske bare sådan der. Sådan der. Ja, det er godt. Og så skal vi have tænderne. Hvordan laver man tænderne? Sådan her. Og så var det noget med, at vi smider lige den der ud. Sådan der. Så skal vi have tænder. Åh nej. Hvorfor kan man ikke lave tænder? Nå, man plejer ellers at kunne lave... Han har ikke fået hår. Vi har glemt håret. Det var ikke så godt. Okay, vi starter med vores. Kan vide, hvad folk giver den? Han er bare skaldet. Han er lidt mærkelig i det, måske. Og så har vi endnu en. Han står også med en tandbørste. Det er bare en lidt større tandbørste. Det er nærmest en hårbørste. Faktisk endnu større end det. Den får en okay. Giver vi den bare. Og her har vi tandpastatuber af mit gæt. Og så en tandbørste her. Den får også en okay. For man kan gå, altså så længe man kan se, hvad det er, så er jeg meget sådan optimistisk. At det her ikke... Han ligner en fra det der spil, der hedder Planet et eller andet. Jeg ved det ikke. Her har vi... Wow, han er også god. Ja, han får en god. Nu kiggede jeg så på ham der. Ja, tandbørsten, den er sådan okay. Her har vi et fyrtårn. Det er et meget flot fyrtårn, faktisk. Det vil jeg gerne give en poop. Jeg kan ikke se, det er en tandbørste. Der er mange... Okay, han har sådan en hanekam. Det er meget godt fundet på. Ved I hvad? Jeg er ikke særlig håbefuld, men jeg tror ikke så meget på, at vi kan vinde den her.
For der er virkelig mange flotte. Hvorfor tænker jeg ikke på det der? Det ligner, at den børster. Den får en god. Nej, den får... den skulle have haft en epic faktisk. Det var en elektrisk tandbørste. Her har vi en flyvende tandbørste. Det er ikke helt almindeligt. Og her har vi bare noget, hvor der er en, der har skrevet et eller andet. Colgate. Det er vel lidt reklame der for Colgate. Må man ikke. Eller det må man nok godt. Der er en, der faktisk har lagt tandpasta på tandbørsten. Den får en god. For der er ikke andre, der har gjort det, så vidt jeg ved. Her har vi en... Hvad er det der? Nå, okay, det er bare hans brystvorter. Fint nok. Jeg troede bare, der kun var en. Så havde det været lidt mere. Er det en håndvask? Får en god. Og nogle planter. Ja. Planter på tandbørsten, det er... Det... Nej. Nej. Bare nej. Okay, vi kom på en 7. plads. Flot. Vi tager lige en runde til, for det går jo ikke, at vi ikke klarer os godt. Eller vi klarer sådan lidt okay, så længe man ikke kommer på allerdårligste plads. Men okay, nu skal vi bygge en car chase. Hvordan bygger man en car chase? Det vil sige, altså det er en biljagt. Det kan være, vi skal have en noget en politibil. Ja. Og så eventuelt en rød bil. Vi kan starte med at bygge en politibil i hvert fald. Og en politibil... Vi laver det meget simpelt. Jeg tror bare, at mit problem er, at jeg bygger meget store ting. Og så når jeg ikke at blive færdig. Men hvis nu bare vi kan lave sådan en lille ting her, så kan det jo være, at det går bedre. Vi skal lige have hjul på. Der og her. Ja. Det er en meget sød lille politibil. Og så skal vi have udrykning på. Ah, det er måske ikke så godt. At den lige akkurat ikke... Kan man gøre sådan der? Det er lige... Det, jeg ved ikke, hvad det ligner. Den skal faktisk være lidt... vi laver den lidt længere, den her bil. Sådan der. Og så kan hjulene komme herud. Ja. Og der. Og her. Og måske skulle vi endda lave den lidt bredt. Nej. Problemet var, at jeg ville gerne have haft to af dem her, så vi havde lavet den 4 bred, men så bliver den måske lidt for bred. Vi gør bare sådan der. Det er fint nok. Og så skal vi have den røde bil, selvfølgelig. Vent, vi skal lige huske en ting. Lygter. Sådan der. Og så kan man så ikke gøre... politibiler, de blinker jo med de der røde og blå farver foran nogle gange. Hvordan er det her? Nu gør jeg det helt forkert, gør jeg ikke? Sådan der, det skal se sådan der ud. Ja, det... Eller, nej, vi laver det omvendt. Der, og så en rød her. Sådan der, og så skal vi have den røde bil, som vi faktisk bare kan lave ens. Så behøver vi ikke bruge tid på at komme op med et eller andet kedeligt, eller et eller andet design, der ligner det andet for meget. Her, sådan, hvor bred er den? Eller hvor lang er den her? Den er 5 lang. Så gør vi... Sådan her. Og lygter på den også. Der og her. Og den skal bare have hvide lygter selvfølgelig. Så, eller kan man måske gøre sådan her. Nej, det ser ikke så godt ud. Der bagved, der skal den selvfølgelig også have lygter. Og de skal være røde. Sådan der. Og hjul. Forglem ikke hjulene. Der. Og sådan der. Og nu kommer vi så til det allersværeste. Ikke også, for vi kunne egentlig godt tænke os en vej. Det kommer bare til at tage rigtig lang tid. Gør det ikke. Vi gør sådan her. Og kan vi nå det på 1 minut? Det er spørgsmålet, om vi kan det. Hvis ikke vi kan det, så er det hele fortabt. Altså, så er vi bare døde jo. Så vi skal huske... Jeg tror faktisk, det her kommer til at betyde meget for... Ej, ved hvad? Vi laver det af en anden farve. Vi laver det af grey. Cyan, det er den der farve. Ja. Ja, nu skal vi bare lige skynde os her. Jeg ved godt, det er ikke alle veje, der er den her farve, men det er den her vej, altså. For så skiller hjulene sig ligesom lidt mere ud. Sådan her. Og... Ja, det er godt, det der. 1 minut tilbage. 1 minut. Kan vi nå det? Det er jo meningen, det skal ligne en politibil, der jager en rød banditbil. Hvor der sidder 22 knægte i, eller et eller andet. Og så gør vi... Sådan her. Og her. Ja, nej. Der. Ja, det er meget godt. Og så til sidst. 30 sekunder. Godt. Heldigvis er der ikke så meget tilbage her bagved. Kom nu. Lad os lige nå det, please. Ja, det kan vi godt nå. Det tror jeg på. Er det ikke nogenlunde det? Det er meget godt. Er det ikke? Åh, vi glemmer her. Sådan der. Og der. Det var da utroligt, at jeg lige glemmer det hele.
Kom nu, sådan der. Det var færdigt. Det var det. Den er meget god. Synes jeg? Ja, jeg synes den er okay. Den første vi skal bedømme, det er denne. Umiddelbart tænker jeg ikke biljagt, når jeg ser den. Her ser jeg bare en politibil. Det er ikke som sådan en biljagt. For der er ikke nogen anden bil. Vi ved ikke om den anden gang. Altså, den jagter jo ikke noget. Den her, den kan jeg faktisk meget godt lide. Bortset fra bilerne, det ligner sådan nogle klovnebiler. Den får en okay. Den er lidt aller... Her har vi så vores. Så er spørgsmålet, om de ser det fra den rigtige side. Håber, de ser det fra det rigtige. De kører den her vej. Endnu en, der har lavet en vej. Dog heller ikke... Jo, det er så sirener, det der, tror jeg. Den fik bare en god. Det er... Ja. Der er faktisk en, der har lavet en rød bil, ligesom os. Og så en politibil. Men det er ikke... Der er ikke en stor biljagt over det. Og så har vi den her, som er en... Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er. Det ligner ikke en bil på nogen måde. Den her, den er faktisk fed. Så sidder der to politimænd inde i den her og er efter en politi, eller ikke en politi, men en motorcykel. Hvad gav jeg den? Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav den. Vi vandt! Hey, gutter, vi vandt! Og nu røg vi ud af serveren. What? Okay, vi vandt rent faktisk. Også selvom internetforbindelsen gik, og vi røg ud af serveren. Men vi vandt, og det er det, der tæller. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Hvis I kunne tænke jer at se noget mere Build Battle, så er I velkomne til at smide et like på videoen. Og så vil jeg ellers bare sige, have en god dag. Vi ses næste gang. Hej hej.